Hej alle sammen. Jeg vil prøve lige at lave en video her. Det er ret nyt. Men hvor jeg lige hurtigt gennemgår, hvordan en agility-bane på et let niveau kan se ud. Da vi har rigtig mange nye til vores stævne, har der været efterspørgsel på, hvad kan man øve sig på hjemmefra. Vi kan ikke fortælle, hvordan øvelserne ser ud, fordi det er først noget, der bliver offentliggjort på dagen. Banen er ret simpel her, men det der er forskel for, når det så er til stævne, det er, at der vil være en masse pynt, som vil blive fyldt på. Men jeg har lavet 8 øvelser, eller forhindringer, som jeg vil lige hurtigt gennemgå, så I kan se, hvad er det, der kunne være, man mødte ind til. Noget, der også er forskel for stævnet, det er, at i dag er der meget stor mellemrum imellem øvelserne. De vil stå noget mere tæt. Og så vil der være 3 dommere på banen, og 3 skrivere, plus de 3 ekvipager derinde. Det foregår meget stille og roligt, og vi gør altid vores bedste for, at det er en god oplevelse for både handleren og hesten. Så lad os prøve at kigge på det. Her har vi, hvad der kan svare til en farlig passage. Den er lidt bred her. Den kan godt være smallere. Og så vil der være væsentligt mere fyld på. Og så kan der også godt ligge lidt, man skal gå henover. Og i en let, der går man sammen med hesten stille og roligt. Og husk sikkerhed frem for alt. Så har vi noget underlag her. Det her, det er en gammel sofahynde. Som det kan være, at man skal stille forbenene på. Stå stille og bakke ned. Eller man bare stille og roligt skal gå henover. Ja, så har vi herover en øvelse, hvor man går ind imellem bommene, vender rundt og går tilbage igen. Og man må selvfølgelig ikke røre bommene. Man kan ikke blive diskvalificeret i nogle af vores forhindringer, men så bliver der trukket lidt ned i stil og lidt fejl. Ja. Næste. En hula-hop-ring ser tit rigtig nem ud. Det er den ikke. Den er ofte ret svær. Så er det tit, man vil have hestens forben ind og stå stille. Eventuelt, at man skal stå stille. Og så flytte hestens bagpart 90 grader. Det kan også være en øvelse i let. Så har vi et lille spring. Det giver lidt sig selv. Det kan både være i skridt eller i trav, man skal henover. Her er det tit størst udfordring for handleren, at det tæller altså også som fejl, hvis det er dem, der rykker en bog.